Sofia, hvad? Ved du godt, at mor har ondt i hovedet? Ja, du har lige sagt det. Så nu ligger jeg lige her med Carla og hviler mit hoved. Og far var over at købe kage til os. Men vi må heller vente med at spise kagen. Hvorfor? Fordi at far har købt... Han er ved at lave aftensmad, når vi er ved at være 18. Ja. Men vi har lige, vi lige taget et lille stykke kage, men ikke mere. Carla, stop så. Carla? Ikke slik mor hele tiden i hovedet, mor i hovedet. Mor er rigtig ondt. Jeg håber snart, panodilerne virker. Sofia, der er nogen, du skal sige hej til. Hej. Kan du sige hej til Nikos? Hej, Nikos. Og hej til Karoline. Hej, Karoline. Alberte. Hej, Berte. Ida. Hej, Ida. Mikkel. Hej, Mikkel. Og hvad var det nu mere? Og hvad var det nu, hende pigen hed? Nova? Nej, Natasha. Nej, jeg tror, det var Nova. Nej, hun hed Natasha. Ja, men prøv lige at sige hej til Nova. Hej, Nova. Jeg kan ikke helt huske det. Og så er det Natasha. Ja, mor må lige kigge på... Hej, Natasha. Nå, hvor er du sød. Jeg kigger lige på listen om lidt. Det er sødt, at faren vil lave mad, ikke? Mor ligger lige her ved sit soveværelse. Jeg siger Carla også. Hej, hej. Hej, Carla. Er du oppe i mors soveværelse? Du, du. Bang, bang. Og der er mit lille kontor derovre, hvor jeg sælger mine produkter. Og vinduet er der. Og Carla har en lille hundekurv der. Og vi har spist slik og kage. Uha, det er vi lidt slemme til, ikke? Lige for tiden er vi ret slemme til at spise kage. Ej. No. Men Sofia, jeg har jo været ude at besøge min veninde Charlotte i dag i Roskilde. Det, hvad har du så lavet med far i mands? Gænget og se film. Ej, hvor hyggeligt. Du ved godt, jeg har set film. Hvad er det for en film? Var den der jul på slottet? Ja. Var det ikke en julekalender? Nej. Jo. Nej, det jul var på slottet, tror jeg, så en julekalender, der er, har faktisk har kørt i fjernsyn i 24 afsnit. Er det ikke? Nej, det ved jeg ikke. Det viser ikke en kalender. Men det er altså en meget sød dragt, du har på. Er det ikke prinsesse Sofia? Ikke spark på min telefon. Sofia, lad lige være, skat. Hey, Carla. Hvad jeg gør? Slikker i min mund. Carla. Du skal ikke slikke Sofias mund. Sofia, hvad skal vi have til aftensmad? Jeg ved jeg ikke. Tror du ikke, vi skal have halvdelen den kuvettesteg? Jo. Hvad tror jeg, så kunne vi spise en halv kuvettesteg i går? Også mig. Så jeg tror altså, far er ved at lave den sidste halvdel. Og jeg har også købt salat. Vi kan jo ikke blive ved at spise kage, kage, kage. Vel? Nej. Ej, nu må vi også få noget sundt. Nej, nej, Sofia gider altså ikke, kan du hoppe ind i hovedet på mig. Det er ikke sjovt for dem, der ser videoen, vel skat? Og jeg har lidt ondt i hovedet i dag. Nu har jeg prøvet at tage både i præn og panodil. Ikke spark, Carla, vel? Prøv at vente om. Jamen, så vent lige om af hende med fingrene. Du kan vise, hun kan give på det. Giv på det. Med den anden. Giv på det. Giv på det. Nå, er hun dygtig? Giv på det. Giv hun på det? Giv på det. Giv på det, Carla. Giv på det. Giv på det. Carla, giv på det. Hun gider ikke. Giv på det. Nå. Jeg tror faktisk, hun hedder Nicoline, hende du også skulle sige hej til. Hej, Nicoline. Det var godt. Der er så mange, der skriver til os. Og jeg er rigtig ked af, hvis jeg har glemt nogle navne. Fordi der er rigtig mange, I er så søde. Der er snart 200, der er abonneret på os. Og jeg har lovet, at jeg vil lave en lagkage herhjemme. Og holder en stor fest, I kan følge med i, når vi er på 200 abonnenter. Så I skal bare bede jeres venner om at abonnere på os. Så jo flere abonnenter vi har, jo sjovere er det også at lave videoer. Fordi så er der mange, der følger med, og det synes vi er og sjovt. Og der kan vi endnu mere lave videoer. Ja, og mor har lovet, at når vi har 200 abonnenter, ikke, så laver vi en lagkage. Ja. Og så siger vi, skål på, vi... Ej, hvad laver du? Skål på, vi har 200 abonnenter. Ej, Sofie, lad lige være at tage din numse op i mit hoved. Ej, prøv at høre, der er en, der spiller fløjt. Det er mig. Spørger du ikke lige om, at hun kommer ind til mor? Hvorfor? Fordi hun også lige skal sige hej. Nej. Amalie? Jeg er ved at lave en video. Vil du ikke lige med på videoen?
Kom, Amalie. Amalie, hun er alene på sit værelse og tror, at det er hende, der fløjter i fløjten. Malle. Jeg er ved at lave en Sanne Ville Family video. Hej, Malle. Ej, har du din Lego-bog? Har du haft den? Sofia, du skal altså ikke lige hoppe op i hovedet på mig, når jeg laver video. Jeg ligger lige her og slapper af, for jeg har ondt i hovedet. Efter jeg kom hjem fra min veninde i dag, har jeg fået helt ondt i hovedet. Det er lige pludselig, har jeg bare fået rigtig ondt i hovedet, og når jeg går, så dunker det i mit hoved. Mor. Så jeg har taget nogle panodil, og det hjælper nok mor. Snart. Ja? De her to vil jeg bytte med, fordi de her har jeg. Vil du bytte med dem? Mm. Er der nogen i skolen, du bytter med? Har du haft din Lego-bog med i skole? Ja. Yeah. Og hvem fulgte dig i skole i morges? Dig. Mig. Ikke? Og far hentede dig og i skolen? Og jeg sad og nussede dig til morgensang. Far, det var ikke over i skolen. Jo, jeg sad der og nussede dig i morges til morgensang. Mm. Har du glemt det? Nej. Kiki kommer. Nej, Sofie, det gider vi ikke. Det er så hyggeligt at være i skole. Og der synger de morgensang hver morgen. Jeg tror, det er fra 0. til 3. klasse. Farvel. Er det 0. til 3., Malle? Ej, nu er de her med i alle kagerne, far lige har købt. Sofie, vil du ikke lige sætte dig ordentligt? Amalie, vil du ikke sidde ved siden af mig og vise mig din Lego-bog? Ja, vis dig, hvad fanden. Har du snart forsamlet alle sammen? Der går lang tid. Sofia, vil du ikke lige være så på plads? Sofia, byt lige plads med Amalie. Jeg skal lige se Amalies Lego-bog. Hvor mange hun mangler? Jeg mangler mange. Kan jeg vise dig det? Nej, det kan da ikke være rigtigt. Du stadigvæk mangler mange. Ja, der har jeg. Jeg synes bare, du har fået så mange Lego-kort. Ja, hvis Sofia rykker, så Sofia rykker lige lidt, skal. Jamen, jeg skal lige se, vi lige vil lave en video, så kommer vi ned. Kom lidt tættere på. Lidt tættere på, skat. Jamen, der er ikke så mange ting. Nej, vi sidder lige sammen og kigger. Åh, nej. Nu tabte jeg den, Amalie. Hvad vej skal den vende? Så, nu tager vi den lige fra starten. Der er nok mange børn, der har sådan en. Og hvad så? Hvad mangler du så? Nu kan du vise mig det. Ja. Det her mangler jeg. Okay. Kan du bytte med nogle over skolen? Mm. For du har nok også nogle Lego-kort ved siden af. Og de to mangler jeg. Okay. Okay. Ja. Det her. Ja. Så, Amalie, kan du huske at sige hej, Karoline? Jeg tror også, det er Karoline. Hej, Karoline. Og hvis du siger hej, Alberte. Hej, Alberte. Og jeg tror, var det Niklas? Kan du sige hej, Niklas? Hej, Niklas. Og hej, Nikos. Hej, Nikos. Så håber jeg altså snart, vi husker alle de navne på dem, der skrev. Der er rigtig mange, der skriver, vi skal huske at sige hej. Mor, du skal du sige. Og nu kigger jeg lige her. Og det er dem, du mangler. Og det er de der to. Ja. Og det er de der. Ja. De der. Det kan jeg godt se, Malle. Så må jeg stadigvæk lige få nogle Lego-kort med, når jeg handler. Det kan jeg godt se, Malle. Tre på dem. Det er lidt. De der to. Ja. Og det og det og det og det. Det kan jeg godt se, Malle. Du mangler stadigvæk nogen. Du mangler faktisk mange stadigvæk, Malle. Så må mor bare sørge for at få nogle Lego-kort med, når hun handler, ikke? Hvis man skal gøre det over 100 kroner. Ja. Og den og den. Det kan jeg godt se. Men Malle, må jeg spørge om noget? Kig lige på mig, smukke pige. Hvem har du leget med i skolen i dag? Jeg leger med Isabella B. og Mia. Er Mia også fra din klasse? Er det ikke Mia, hende der har... Hende der nogle gange selv løber på løbehjul i skole? Hende der bor nede ved børnehaven? Mm. Det er også ikke... Hende der altid krammer mor? Mm. Se, er det den der, og den der, og den der? Ja, det skal vi nok huske. Hold da op, det er der også en tyk Lego-bog. Der er der mange... Der er ikke så mange. Nå. Og den, og den, og den, og den, og den, og den. Det var alle på det. Men Malle... Nu går det lidt bedre med mit hoved.
efter jeg har taget nogle panodiler. Men Malle, vi skal ned og spise. Det er lidt sødt for far, han har lavet mad, hvis ikke du går ned. Det er lidt sødt for far, hvis han står og venter med varm mad. Jamen, bare... der er heller ikke så mange sukker tilbage. Okay. Og den og den. Og okay. Den. Okay. Det, det går meget stærkt. Okay. Det er fint. Jeg synes, der er mange... der er mange sider, jeg lægger på, Malle. Okay. Det kan jeg godt se. Der mangler i hvert fald nogen endnu. Men kan du huske, du engang fik en af farmor? Du fik en af din farmor med dyr i. Hvor du skulle samle på dyrekort. Ej, du skal altså ikke lade en slik vand i munden. Det er ulækkert, Carla. Nå, nu må vi hellere gå ned til far. Nej, Carla, hun stikker sin tunge ind i din mund. Carla, du skal ikke stikke tungen ind i Amalies mund. Og så mangler jeg den og den og den. Øh, en edderkop. Og den der. Ja. Men Malle, vi går ned til far nu. Det er kun, der er kun tre sider tilbage. Okay. Og den der, og den der, og den der. Ja, det kan jeg godt se. Og så den der. Så må vi ellers gå ned til far, Malle. Hvad med Carla? Hende tager jeg med. Kan du ikke bare lade ligge på bogen blive hop, så? Går du bare ned med Carla, ikke? Så går vi ned og spiser. Du tager den ned nu. Lad være, lad hende slikke den i munden. Det er altså ulækkert. Hun slikker sig. Hej, hej. Hej, hej.